bliver let til jævn fra sydøst. Så der er altså ikke mere nattefrost lige i øjeblikket i hvert fald. TV-avisen er slut. På gensyn i morgen kl. 17:45-19:30. De gamle 68'ere sidder på flæsket, men hvis det står til dagens unge, skal de smides ud og på pension. Væk, du og ikke, lyder dommen. Skrid og lad os komme til. Nu skal der andre boller på suppen, siger Studio og Søren Pind, toneangivende i Venstres Ungdom. Klynkeri ridser den gamle 68'ere Eivind Larsen, tidligere VS'er, forfatter og chefredaktør ved Dagbladet Information. Konfrontationen begynder 22.10, og Bjørn Eriksen er studievært. Det er lige efter Danne Kæ-filmen Hofnaren, der begynder om halv time 20.30. Og efter konfrontationen har vi OBS 22.35, og så sportsaften med håndbold og tennis fra 22.40 til 00.40. Det der med at mure mørtel og cement og sand og en murske og så videre, og så bare små reparationer, det er jo vel nok typisk gøre det selv. Men jeg kan i hvert fald ikke selv. Og jeg har brug for at kunne gøre det selv. Så derfor har jeg fået fat i en, der måske kan lære os at gøre det selv. Og sige, for hvad er det, jeg gør galt ved sådan et hjørne her? Det er så galt, at det her hjørne, det skal være pænt. Det skal skraves af hele det der kalk. Og vaske sig, og så kan man så begynde at sætte noget på. Altså man skal aldrig bare begynde at smide oven på sådan noget? Det skal ikke smide oven på det kalk der, for det binder ikke på. Nej. Det skal skraves af. Vil du vise, hvordan du gør sådan her? Det her, det er altså uanset om det er mursten, eller det er beton, eller... Det er lige godt, ja. Hvad som helst, der er indenunder. Ja, altså det er bare for, at vi skal have det her, det gamle kalk af. Det kan ikke binde på. Så tager vi og bløder lidt op med lidt vand, og så lige for at vaske lidt ud, for det tørste ud af. Det er altså også, det skal man ikke glemme det der. Nej, altså... Det skal man gøre med det samme, eller altså det, inden man så skal mure. Ja. Så kan man sætte det brændt op. Ja, for et er jo nu at få det til at holde, men nu skal du lave et hjørne. Ja, så kan man lige sætte det brændt på, så man har lige lidt at køre efter. Så kan man godt begynde at smække noget der i. Så skal vi så lige vide, at det, du smører på her, det er... Ja, hvad kalder vi det? Er det det her bastardmørtel? Det er bastardmørtel, ja. Og hvad er bastardmørtel? Det er halvt sand og halvt mørtel. Og så en del cement i. Ja. Så to mørtel og to sand. To sand og en cement. Og så en cement, ja. Og det bruger du til alle former for udvendige reparationer af den her slags? Ja, ja. Det gør jeg. Det ser jo nemt ud. Og det er så fordi, du har hugget af først, at det ikke bare falder ud igen lige så hurtigt nu? Ja.
så kan man godt lige blive den lidt op, og så lige ned i kanten, og så fuser til. Så flyder vi lige herom, for vi har lidt, at vi ikke lige går hen og røver det hele ned. Nå, igen. Nu skal der se på den samme måde igen. Så sætter vi lidt mere i. Står vi her en vinterdag, og det er lige omkring 0 grader at lave det her. Kan man gøre det her året rundt? Nej, ikke hvis det fryser. Så kan man i hvert fald ikke. Ja. Hvornår er den bedste årstid at lave sådan noget her på? Det er om forår. Ja. Inden det bliver for... Inden det bliver for varmt, ikke? Inden det bliver for varmt, ja. Kalkkost, eller den der kost hele tiden, er det sådan, det, lige for at glæde det ud? Det glæde det lidt ud, ja. Det er ikke under kanter. Ja. Sådan om det. Ja. Det kunne jeg ikke have gjort selv. Men jeg har et andet sted også, med en stor revne i en væg, og den vil jeg også lige have til at kigge på. Så laver vi den.